Det her er Lars Løkke Rasmussen, og han er formand for vores parti Venstre. Vores ideologi er liberalisme, og derfor går vi ind for, at man yder noget for samfundet, før man kan få noget igen, og at man selv er skyld i sit eget liv og livsstil. Ulighed er en nødvendighed i samfundet. Vi mener, at det er afgørende for samfundet, at der er styr på økonomien og trygheden omkring den enkelte danskers økonomi. Økonomien er vigtig for, at der er råd til den velfærd, som danskerne værdsætter så højt. Derfor går vi meget højt op i, at skatten og renterne ikke bliver højere. Vi skal værne om den tillid, vi har i samfundet, så det er afgørende, at der ikke bliver begået kriminalitet. Venstre gennemførte under VK-regeringen flere markante reformer på retsområdet. Vi skærpede også straffen for f.eks. personfarlig kriminalitet, som vold, voldtægt og seksuel overgreb mod børn. SU. Danmark er det land, der bruger flest penge på SU, målt per andel af bruttonationalprodukt, ca. 15 milliarder kroner årligt. Vi i Venstre ønsker, at flere skal have en uddannelse, og at flere færdiggør deres uddannelse tidligere. Vi foreslår derfor blandt andet at begrænse SU'en til normeret tid og give bonus til dem, der bliver hurtigere færdige med studierne. Indsatsen i Afghanistan. Vi mener, at den danske indsats i Afghanistan er vigtig både for Afghanistan, men også for vores egen sikkerheds skyld. Der må ikke kunne gå terrorister frit rundt i Afghanistan. Venstre har bidraget med blandt andet, at 8 millioner børn er kommet i skole og forbedret leveforhold for afghanere. Integration. Vi mener, at Danmark skal være et åbent land for alle, der kan og vil. De seneste 10 år er der kommet flere og flere indvandrere, og det har Danmark brug for. Vi vil fastholde vores faste, fair og fornuftige udlændingepolitik. Vi slår hårdt ned på udlændinge, der ikke deltager i det danske samfund.